Nej. Nej. Så er det Annie. Nej. Hvorfor skal jeg sige Annie? Det ser da godt. Det er der, hvor det er. Er det Annie? Det er fødselsdag. Hurra. Ej, der er du heldig. Nu kommer Daniel jo ikke ind og for han får ikke lov til at komme ind og få flere øl, jo. Jeg vil børste ham. Kom i Det der er så lidt sjovt. Det var bare lad være. Det var mere. Bare lad være med at hælde øl på ham. Det gør pisse. Henrik, det der er det sjovt. Dengang du blev 25, så er det mig, der stod og filmede dig. Underlig lastik. Er der ikke nogen, der har en Jeg forstår, at du tager den der trøje af. Ja, det er derfor, jeg tog på. Det var for at kunne tage den af. Nej, nu er der nogen, der har glemt at gemme dig til Rasmus. Har de skrevet, at de kommer nu? Jeg tænkte lige, at jeg på røven. Men, det er sgu så Rasmus. Rasmus, det larmer. Kæft, nu har du rødhåret. Nu har du rødhåret. Nej, det er også hyggeligt. Rasmus, er du glad for så, at det her ikke går ud over dig? Var det noget med, at du blev 25 om et par minutter, eller hvad? Ja. Fordi jeg har været 6 i dag. Ja, kraft. Ja, men det var ikke. For helvede.